mens vi har været nedlukket, så har vi simpelthen brugt tiden på at lave nogle renoveringer herinde i Tropezoo. Vi har lavet den afdeling, der hedder Kryb og Kravl, hvor vi har haft mange små terrarier fra før i tiden. Den har vi fået opdateret. Vi har fået lavet nogle nye, store, gode terrarier. Der er nogle flere dyr, der går sammen. Der er nogle flottere terrarier at kigge på. Mere plads til dyrene. Og vi kan vise dem frem i et meget flottere og bedre miljø. Både for gæsterne at se, men altså også for vores dyr. Vi vil gerne vise noget af diversiteten frem af de dyr, man kan finde ude i naturen. Og det betyder rigtig meget af insekterne, som der er vildt mange forskellige arter af, som har forskellige funktioner i det miljø, de lever i. Det samme med padderne er der en stor diversitet. Nogle bruger camouflage, nogle bruger gift. Så der er mange forskellige slags tilpasninger inden for krybdyr, padder og insekter og andre invertebrater. Hernede der prøver vi på dyrenes præmisser og sørge for, at man stadig kan komme lidt tættere på og kunne nærstudere mange af de her små dyr. Og vi håber, at I vil nyde det lige så meget, som vi kommer til.